Hej YouTube! Tilbage til med episode 2 af den nye take med mig og Jonas. Hej Jonas! Ja, hej ikke. Vi ses. Så rammer jeg engang hullet. Måske, hvad skal du? Jeg er lige ved at lave noget, som I kan komme ind og se lige om lidt. Se, der er fucking mange, der ser, hvor serveren er helt vildt der. Jeg er fucking glad. Havde du noget glas, jeg måtte få? Ja. Tror jeg nok. Kan du lige smide ned af det her hul, der er? Ja. Wee! Jeg siger, må jeg lige få noget glas af dig? Har du noget et stykke eller sådan noget? Jeg spurgte lige dig, om du har noget glas, du sagde ja. Jeg har noget glas. Jeg har masser af sand, jeg bare lige hurtigt kan brænde. Ja. Nej, det er ikke noget problem. Jeg har ikke noget glas. Nej. Vi må lige kan du brænde noget af det her så? Ja. Tak. Har du noget, du kan finde ud af det? Du skal ikke have pille ved den her, der jeg vil lave. Generator. Hvad laver man? Jeg skal lige bruge oven i 2 sekunder, okay? Nej, de mangler 1 stykke jern, så er det, jeg lige skulle bruge. Men det, jeg skal bare lige bruge 1 glas, så kan den, så jeg rammer. Jeg tror rent faktisk, der er andet jern her i en. Ja, det vil find iron, piss. Så Jonas, nu kan du få det igen. Det var det dejligt. Hvis du lige gider smide jern lige igen. Ja, 2 sekunder. Sådan der, nu har du 33 stykker. Glas, det var faktisk dejligt. Jeg tror bare, det er rigeligt. Åh lort, jeg skal bruge den der macerator. Ja, men vi har kommet godt gør mig, Jonas. Vi har en badbox. Hvad hedder den ting, jeg står på, Jonas? Som jeg har næsten lavet alt det herinde. Ovnen, kondenseren, ovnen, badboxen og alt det der. Kondenseren har du sgu da ikke lavet. Okay, hvem var det, der skaffede ressourcer til den? Jeg var ikke inde på serveren, jeg var på holden. Ja, men hvem var det så, der skaffede ressourcer til den? Det er du, og jeg er glad for, at du gjorde det, Jonas. Jeg åbner serveren til dig, Jonas. Ja, yeah. Jeg var rent faktisk den eneste, der kunne komme ind. Mm-hmm. Jeg var helt alene herinde. Det var fucking ret dejligt. Det var dejligt. Kom og gå rundt og kigge rundt omkring. Og jeg mener, jeg var færdig med at bygge de der sødpaneler, eller hvad? Nej, ikke nogen, men jeg laver lige noget til noget der, vi får sødpaneler. Hvad skal jeg lave? Jeg har sagt, at du kigger ikke i den her. Nej, det hører ikke. Ja, det er rigeligt. Jeg har kigget. Så sætter vi et sødpanel på derovre. Det vil jeg gøre. Jeg sætter solpanelet, det må du sgu da gerne. Uhu, og det er så for mange på tab. Det er derfor, jeg gør det flat. Okay, jeg skal have lavet den der generator, og... Jeg har noget massivator der. Jamen, jeg skal lige have lavet den generator. Jeg har nok udstyr til på mig at lave sådan en batteri der mere. Og der er live i server her i morgen klokken... Det laver en video om. I dag. Så den kommer ud i dag. Så den er ude i morgen. Master Raideren, hvor satte du den? Jeg har den her. Der er lige en ting. Ja. Er det ikke noget med, hvis man smager en generator, så bruger man den igen? Det er ikke vores på gæt for at prøve. Vi finder ud af det. Og du skal ikke spørge om, hvad det er, Er det der en Master Raider, det her? Det er en kvinde. Jo, den kan faktisk smadre. Det er jo den større, eller hvad? Hvad fuck er det? Hvor er det, jeg skal bruge? Og det der. Hurtigt. Kom, kabler. Ja, jeg går lidt ned og miner lidt. Og noget kul skal jeg bruge nu. Vores melon er ikke vokset nu, Jonas. Men det er fordi, jeg lige har været nede og smadre og høste det. Lige før? Ja, jeg har næsten lige været dernede. Hvis jeg var væk, eller hvad? Ja. Hvad er det derfor? Jeg skal bruge noget coal dust. Du siger til, når jeg skal komme, okay? Og hjælpe dig. Ja, det behøver du ikke. Men jeg er bange for, at den er... den er generator, den skal ikke gå ud, mens jeg står her ved at pille ved den. Jeg er bange mig, man. Ja, det var ligesom det, jeg sagde til dig, jeg havde fundet jo. Fuck det. Ja, jeg kommer op igen. Fuck, det kommer det bare, mand. Og hvis... Nå, det er bare et spørgsmål. Det var dig, der satte maceratoren, var det ikke? Ja, det er dig. Okay. Og nogen tror, at vi nok sætte pause på stop på min video, der var nede i min. Og nogen siger... Nej, det er
Ja, med Pac-Man løgn, så kan man ikke bruge charcoal til at lave cold dust. Jeg skal da kun i min case for helvede. Giv mig. Måske, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg har det. Jeg har nok. Jeg har fundet noget cool. Jeg har masse. Jeg har 62. Sådan, jeg har lige fundet noget. Du får lige 62. Lad lige foran dig. Det er fordi, jeg mangler bare et cold dust, så har jeg det, jeg skal bruge. Hvad fuck bruger man en generator til? Jeg ikke spiller så meget. Take it. Generator, den kan du bruge til at lave strøm. Ah. Du kan føre den herhen på babboxen herhen til. Så det strøm, der kommer fra den, ryger her i. Eller har du flere de her kabler her? Nej. Den skal vi have flere i, Jonas. Kryds nu fingre, man. Yes! Det var måske lidt dumt, fordi jeg skal bruge den til at lave noget bronze. Det er midt i vejret, okay. Hold lige væk. Der er house. Jeg skal lave noget bronze. Det regner nu igen for helvede. Det skal jeg bruge det og noget tin for noget bronze. Først vil jeg lige masse raid. Jeg tror lige, jeg masse raid og noget cover først. Men når jeg har cold dust, så kan jeg lige begynde at sætte det orden, det skal være. Jeg sidder bare et waver dig. Jeg tror måske, at... jeg har sat det rigtigt, så skal jeg bare vende ind til, at jeg har lavet noget. Sådan der bliver spooky næst. What? Copper? Copper hvad? Copper dust. Du får to for en blok. Kæft, jeg er træt. Det er derfor, vi skal have en masse raider. Måske bliver det lidt forkendt for YouTube i dag. Jeg ved at bygge. Hvor er det for helvede? Vi har ikke en almindelig crafting table, har vi? Jo. Hvor henne? Har vi ikke sat dem? Har jeg ikke sat dem? Nej, den har du ikke sat. Okay, dem sidder lige i 2 sekunder. Fordi jeg ikke... jeg gider nu. Sådan der. Så ud med det kul, fordi... bare, kan du lige sætte det almindelige crafting? Du har sat 2. Jeg hader også du på mig. Hvad fuck skal jeg lave? Sådan, og hvor meget var det egentlig, jeg skulle bruge af det, for at lave den der... brune øjle. Jeg keder mig helt vildt. 1, 2, 3, 4... jeg skal bruge 6. I kan ikke bare høre Jonas snakke alt muligt random shit på taket. Jeg går bare rundt udenfor. Rio! Har du ikke sådan lidt i sødpanel, eller hvad? Nej, det er der, hvad? Jeg er ligesom med at lave noget, så vi kan fjerne masse raideren, når vi har det. Men jeg har... mangler bare at være... med generatoren, så har vi sådan set det hele. Jeg skal bare lave noget mere af det her. Jeg tror, jeg stopper her, og så klipper jeg sammen, så de ikke ser, hvor lang tid det tager. Så når vi er færdige med at lave den her ting, vi skal bruge til at fjerne masse-raideren... Der går ikke ret lang tid! Jeg mangler bare én gang kov og sådan noget tin, og så er det det. Men vi ses YouTube, vi ses om 2 sekunder, okay? Hej YouTube, tilbage igen. Og Jonas... nej, vi er ej. Hvad? Vi er ikke tilbage igen. Nej, hvad så man så? Vi er Jonas forbi et solpanel, så vi viser måske lidt dumt at sætte op i mørke, men så vi er bare i gang. Og så skal vi så have Quarry også i gang snart. Ja, vi skal lige have lidt nok ressourcer til det. Vi har... hvor mange diamanter har vi egentlig? Vi har 5, og jeg skal spise nu. Ja, vi ses, Jonas. Vi ses. Kom til hver omkring 10-20 minutter. Jo. Så. Her mangler vi Jonas. Nej, så det er fordi, det er... men jeg tror, vi stopper den her, fordi Jonas bliver lidt kedulen Jonas, så... men vi ses, der er YouTube, vi ses.